Vi har om Soldatens juleaften af Willy Sørensen. Temaet er eksistens mod essens, værdier og normer mod personens egen holdning og at være fanget mellem to stadier. I starten der er soldaten en spidsborger, der gør sin pligt som soldat, hvorefter han så træder over i at være etiker, hvor han skal træffe sit eget valg. I sproget bruges der besjæling og metaforer. Et eksempel på dette er, men stjernerne blinkede stadig så nervøst, at han ikke kunne holde svinet fast. I resumé. Soldaten får besked på at hoppe med en bombe ud af flyet for at holde den på kurs. På vej ned mødte han nogle engle, som kom med budskab, at han skulle være den nye Jesus. Han indvilliger i at give englene bomben, og han kommer ned på jorden, hvor han møder Gud. Gud ønsker, at soldaten skal kende den evige sandhed, men soldaten nægter. Fortælleren i novellen er en tredjepersons fortæller, og fortælleren gør brug af et blødt og billedrigt sprog. Og billedsprog. Soldaten er barnlig i sproget. Han bruger for eksempel ordet ABC-bombe for en atombombe, og det er i kontrast med, hvordan en soldat normalt opfattes. Og den bløde og billedrige sprog er en kontrast til soldaten, som er kort og kontant. Der er også en kontrast i titlen. Man forbinder normalt ikke soldater med juleaftener. Og billedsprog bliver der brugt besjæling, sammenligninger og metaforer. Et eksempel er, flyvemaskinens mandigt brummen farvel blev snart overdøvet af vinden, der skreg som en ængstelig kvinde. Og eksistentielle træk. Soldaten befinder sig imellem at være en spidsborger og etiker. I starten er han spidsborger, hvor han adlyder sin ordre og stiller ikke flere spørgsmål i det, at han skal springe ud af et fly med en bombe. Hvorefter han til sidst er etiker, som har set valget og nu har et valg, der skal træffes. Og soldaten bliver også religiøs B. Han kan se paradokset. Han ved, at Gud eksisterer, men han ved også, at han ikke rigtig kan eksistere. Og fortællerholdningen, budskabet i novellen, er, at da Gud forsvinder, skal soldaten træffe et valg. Deraf bliver budskabet, at der ikke er en Gud, eller at det ikke er Gud, der er afgørende, men nærmere mennesket, som er i centrum og i stand til at træffe et valg.